god aften alle sammen, og velkommen til jeres nytårsfest. Vi vil bare gerne sige godt nytår. Ja, det vil vi. Det vil vi, ja. Hvad skal der ske næste år, ikke gammel jæs? Der skal vi have nogle nye numre. Ej, det lyder spændende. Hvor mange nye numre? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det er omkring. Ja. Det lyder spændende. Vil I høre dem? Ej, det er jo en hemmelighed, så det skal vi ikke fortælle nu. Jeg kan godt synge dem lige nu. I får en smagsprøve på et medley. Der er 12 sange. Nå, vi får det igen. God aften derude alle sammen. Og velkommen til jeres. Vi vil gerne ønske et dejligt nytår til alle sammen. Og vi har... Der bliver jeg ikke ud af, fordi du siger noget mærkeligt. Det skal da være ligeligt. Du skal bare... Nå, sige noget mærkeligt noget. God aften i stuen. Vi her fra jeres vil gerne ønske jer et rigtig dejligt nytår. Og vi vil sige tak for det gamle år, fordi I har været flinke til at gå ind og synes godt om vores ting. Og vi har tænkt os at fortsætte til næste år med en masse nye spændende numre. Og den, på den pølt, og så er at... Hvad siger du, mand? God aften i stuen. Så kæft. God aften derude, her Jas, og vi vil gerne ønske jer et rigtig dejligt nytår. Og sige tak for det gamle år. Og til næste år, der kan vi... Der kan vi godt forvente... God aften. Vi ser dig, mand. God aften, kære venner. Vi her fra Jas vil gerne ønske jer et rigtig dejligt nytår. Og sige tak for det gamle. Og vi kan godt love jer for, at der er masser af friske, sprøde numre i det nye år. Og vi glæder os, fordi der kommer vi ud i vores nye øverum. Det bliver rigtig dejligt. Det gør det. Så kære venner, tak for jeres støtte. Og skål her for os. Og godt nytår. Godt nytår. God aften alle sammen. God aften. God aften alle sammen. Hvorfor siger du det? God aften. God aften, kære Facebook-venner, og rigtig dejligt nytår. Det synes vi ikke. God aften, kære Facebook-venner. Rigtig dejligt nytår her fra Jas. Og tak, fordi I følte os i det gamle. Følte os. Hvad sagde jeg? Tak, fordi I følte os. God aften, kære venner. Så er der gået igen et år. Og vi vil gerne sige dejligt nytår her fra Jas. Og tak for det gamle år. Og håber på, at I besøger os her på Facebooken. Hvorfor laver du fuldstændig op på det, mand? God aften, kære Facebook-venner. Et dejligt år er gået, og vi vil gerne ønske et rigtig dejligt nytår til jer. Og tak for den gode mad, jeg har lavet i dag. Den var det. Jeg finder også bare på noget. Okay. Jeg skal ikke give det her. Ja. Ja. Jeg skulle da ikke ind. God aften, kære Facebook-venner. Og et rigtig dejligt nytår her fra Jas. Og tak, fordi I fulgte os i det gamle. Og vi kan love jer for, at der er en masse nye sprøde numre i det nye år. Og det var noget af det, I hørte lige før. Det var der. Ej, nu lykkedes det endelig.